grunden til, at chili er så stærkt, der er et stof i, der er en form for nervegift. Det lyder forfærdeligt, men det er det jo naturligvis ikke. Det er et stof, der gør, at det fortæller hjernen som om, at der er ildebrand inde i din mund, som den reagerer på. Og specielt kernerne er dem, der har det rigtig meget, så de er rigtig stærke. Det er en god idé, når man skærer chilien, både at få en handske på hånden, så man ikke lige piller sig i øjet med noget chilisaft, og så få kernerne ud, og så og få dem væk. Så kommer man godt igennem, så får man den rene chilismag. Når man skærer chili, ikke også? Mm. Så er det en god idé, bare stå her. God idé, det er lige at få en hånd i en pose. Mm. Fordi hvis du nu lige skærer dem her, og får det der saft på fingrene, og måske lige får lyst til at klø dig lidt i øjet, eller i øret, så gør det her og natter. Okay. Først så flækker du den midt over, og så når du tager kernerne, så bare ned på et stykke køkkenrulle. Mm. Så kan man lige krasse dem ud her, ikke? Kernerne det er faktisk der, hvor det allerstærkeste sidder. Er det ikke lidt voldsomt, at der er nervegift i mad? Jo, det lyder lidt voldsomt, ikke? Jo. Men det er jo ikke, fordi det er sådan farligt overhovedet. Nej. Det er bare noget, der får en stjerne til, at den fortæller bare ens hjerne, som om, at der er ildebrand inde i din mund. Hvor meget chili tror du, drengene skal give? Nogenlunde meget, fordi de er hårde drenge. Vi skal give dem noget brudt i røven, ikke? Ja, selvfølgelig. De slår sådan en chili-brud i morgen, der bare stikker flammer ud af. Det bliver lidt perfekt.